Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med BALS, Brugsforeningen for Als og Sundeved. Hvorfor tror I, at skolen valgte at invitere Trygfonden ind til det her, den her workshop? Blandt andet fordi, at det budskab, der ligesom ligger i det, de skal arbejde med, er selvfølgelig noget, de gerne vil informere førstegangerne om. Fordi de befinder sig et sted i livet, ikke, hvor de spiller en stor rolle for dem. Det er den ene årsag. Og den anden årsag er, at altså, de giver dem mulighed for at arbejde kreativt med noget, hvor de selv skal producere. Ofte sidder de måske tit og skal analysere, hvad andre har lavet. Så på den her måde bliver de måske lidt mere bevidste om nogle af de virkemidler, der bliver anvendt. Og hvorfor. Hvad effekten af dem er. Og på den måde bliver det klogere. Spændende at få en masse unge til at snakke om alkohol og alkoholkulturen. Og ja, få folk til at drikke mindre. Det er sådan, måske ikke lige dem, man normalt tænker, der skulle arbejde med det. Men det er da spændende nok. Jeg vil sige, det er nok et emne, der har været meget udbredt her på det sidste. Især i forhold til sidste skoledag. Så det var ret hyggeligt at arbejde med noget, vi egentlig kender til. Jeg ved ikke, om eleverne nødvendigvis har lært så meget, som vi ikke vidste i forvejen. Der, hvor de måske kan blive lidt mere kloge på det, det er måske, at de bliver lidt bekendte om, hvad omfanget er, altså hvad andre også går og tænker. Fordi mange af dem ved måske nok godt lidt om, hvordan de selv har det med det, men det kan måske også åbne nogle øjne for, hvordan andre oplever det. Jeg har jo ikke sådan tænkt, altså jeg har tænkt, vi drikker meget, men jeg har ikke tænkt, at vi har haft europarekorden i at drikke. Det vidste jeg faktisk ikke, før at vi fik det fortalt her. Jamen også det der med, at der skal være plads til alle, og om man drikker eller ej, ja, så er man velkommen. Yeah. Altså jeg skulle være hovedpersonen i min kortfilm i min gruppe, og der spillede jeg en pige, som havde drukket rigtig meget på grund af det her gruppepres, man nu har i vores alkoholkultur. Og her faldt jeg om på nogle trapper, og så sådan mit hoved, det blev mega svimmelt. Og sådan, det ændrer jo også lidt synspunktet, okay. Den video, jeg har lavet i dag, har ligesom åbnet tanken for, okay, hvis jeg bliver for fuld, så falder jeg om, og så er der højst sandsynligt ikke nogen, der finder mig, hvis jeg falder et uheldigt sted. Jeg håber, at de vil bruge den viden, de har fået i dag, og det, altså, man siger, det de sidder selv og sidder og arbejder med, det gør måske også, at de tænker lidt mere over det i fremtiden, til når de skal holde fester. Om hvis de for eksempel bliver udsat for nogle af de ting, som temaerne også drejer sig om, ikke? For eksempel med gruppepres til, altså, hvorfor man skal drikke mere, jamen, er det egentlig for ens egen skyld, eller er det bedre at følge de grænser, som man selv kan mærke, man har? Så jeg håber da, at det er noget, de tager ind og får med videre herfra. Det er en øjenåbner. Og når man får så mange forskellige meninger fra sine klassekammerater osv., så kommer de her oplevelser også bare fra forskellige ting, de har oplevet. Og så ændrer det jo også bare synspunktet på, okay, måske burde jeg drikke lidt mindre, hvis der for eksempel er kommet noget fremadrettet. Ja, og jeg tror også bare, at problematikken i sådan hele sådan drukkulturen er blevet meget mere tydelig, efter vi har haft sådan en hel dag, hvor vi sådan kan fordybe os i sådan de ting, der kan ske derude og sådan noget. Så sådan, ja, som sagt, det har været sådan en øjenåbner. Altså man kan sige, i forhold til deres alkoholvaner, spiller gymnasiet måske også en rolle i, at de holder jo også fester her. Og de befinder sig et sted i livet, hvor at det at være social med hinanden, også gennem fester, betyder rigtig, rigtig meget. Så vi er jo også med til ligesom at prøve at hjælpe med og sætte nogle rammer til, hvad gør, at man får en god fest. Og det behøver ikke nødvendigvis at være, at man skal drikke sig helt i hegnet. Så bliver det ofte en lidt dårligere fest, sådan set. Og kan måske også få nogle betydninger for, hvordan andre ser en efterfølgende.